Yes, godmorgen. Godmorgen, lad os bare komme op. Jeg har ligget vågen og lidt. Så lad os få noget lys ind. Ved ikke engang, hvor dag det er. Jeg tror, det er torsdag i dag. Det var vist onsdag i går. Lad os starte med at få noget lys ind. Og tænder lys. Yes. Men jeg tror, det er torsdag den 9. dag, det finder ud om lidt. Men jeg må holde fast i det, at jeg skal spare penge op nu, så jeg har til 1 måneds regning. Jeg kan kigge på det om et par minutter. Jeg skal lige forsøge at komme op. Ja, det er simpelthen torsdag i dag. Torsdag. Sluk vækkeur. Jeg fortsætter med at læse om tanks. Jeg skal lige have rettet mine lister og sådan noget, så jeg kan finde ud af dem. Så jeg skal lige have lov til at vågne lidt. Men det er så snart, der det er 100 næste uge. Så det er gået meget godt på den måde, at jeg har så ikke så mange penge, som jeg havde sparet op. Og det er fordi, jeg er gået og taget af dem, så det må jeg lade være med at gøre. Jeg må lade være med at... Jeg så tænkte mig at spise ravioli med pølse og sådan noget, men det skal jeg først spise i morgen. Det kan jeg selvfølgelig også bare gøre i morgen. Vi kan vente til i morgen. Fredag, hvor jeg skal spise, og så bare spise, som jeg havde tænkt mig, ristet brød og de 2 tomater og et stykke gurk i dag. Lad os gøre det, så jeg ikke får for meget mad. Jeg skal til at få noget tøj på. Jeg får sådan en saldo-sms fra min bank, der er lige kommet nu. Så det er simpelthen rart at vågne, at jeg simpelthen har penge på min bankkonto. Nå, der kommer sådan en saldo-sms. Tjekker jeg den her. Næh, der er simpelthen penge på bankkontoen. Dejligt. Nu skal bare så 3 gange mere. Hvis min seng er dylden og så røg den på det nat, så... Nu får jeg sådan en tynd ind her. Ligger broms, men ikke dårligt broms, men broms meget, nok ligger at sparke. Så er broms, der rang rundt i lidt skov, og rang rundt i skov, og kører til tog og sådan noget. Plægt min jakke og sådan noget, løb rundt efter min jakke, det er nok det. Så er broms, jeg vil ikke finde min jakke. Det
læs mig lige over det. Jeg kan ikke gøre sådan noget, når jeg er sunk på mig. Så lige har knappet med en eller anden seng her. Jeg kan ikke gøre sådan noget, når jeg lige vågen. Sæt tid til at sidde og gøre sådan noget. Og det er mit dybetræk her. Jeg kunne starte med at købe sådan en billig gamercomputer på Elgiganten til 5.000 og 5.500 og sådan. Så det kunne så ikke at det, som jeg ønskede mig sådan en, så er det så heller ikke sådan en til 12.000. Altså den der jeg havde her kostede 12.000 en gang, og så plus købte jeg på kredit, så der koster mig nærmest 20.000 den her. Så det er billigt, hvis jeg køber sådan en til 5.500 kontant. Jo, det er det, jeg skal gøre. Køb sådan en gang imellem. Til under 6.000 kroner, altså. Men så får man altså ikke de sidste nye, som man bliver lige koster, så nærmere 10.000 kroner. Så med en gamer-laptop, du får ikke det sidste nye. Lad os få noget at drikke. Nej, det kan være, Elgiganten har sådan et weekend-tilbud, sådan et rigtig billigt til 4.500 eller sådan noget, eller 4.444. Så det er lige nu, fordi jeg har ikke engang 10.000 gemt endnu. Jeg må vente til jeg har over 10.000. Nå, så nu havde omkring 15.000, så skulle jeg så godt købe. Og jeg havde lidt over 15.000. Og så var min YouTube-penge kommet 2.000 og så. Og der var så rimelig tæt på, så kunne jeg jo så godt købe. Jeg synes, jeg skulle købe en, der er som 12. generation. Sådan en Intel Core i5 i 12. generation på købsen af en, og så med 30-50 grafikkort. Så må det så bare koste 1.000 kroner mere eller sådan. Men det vil jeg blive glad for. Så går jeg fra en 8. generation til en 12. generation. Så lad det stille, må ikke stå og fjerne den mobil her. Du må ikke gøre det, jeg gør der. Du må ikke stå saft med min mobil. Yes, jeg var på at gøre det der, som jeg prøvede nogle måneder. Det var med at bruge penge på min kassekredit, så jeg har lidt ekstra penge. Det har jeg sådan set gjort. Jeg har brugt den en gang. Jeg har brugt 100 kroner på min kassekredit indtil nu. Så der vil være 65 kroner mere til rådighed, så fortsætter sådan her, det gør jeg. Lad være med at hæve en masse penge på min kassekredit. Det er lidt kedeligt, at jeg ikke kan bruge nogen penge, der er det. Så det er min... Ja, så var det cirka 7.500, jeg skal bruge bare til de grundlæggende regninger. Til min husleje, mobilabonnement, min elregning og bredbånd og mit restskat. Og boligafskrivninger, forsikringer, bredbånd og så Netflix.
cirka 7.500, jeg bare skal have. Det er så uden... Men så kommer der så et afdrag til min kasse. Mit afdrag til min kassekredit betaler jeg med min shopkredit. Det er jo så regnet forkert. Altså når jeg betaler de der 3.000 om måneden til min kassekredit. Men det er altså to forskellige ting. Min kassekredit 3.000 om måneden, og mit online-lån er 3.000. Det er to forskellige ting. Det er derfor, det er lidt forvirret på deres, så det er til fire forskellige ting. Det er to online-lån, 3.000. Det er to gange 1.500. Og min kassekredit er selvfølgeligvis også 2 gange 1.500, så det er derfor, det er to forskellige ting, ja. Det er så 4 gange 1.500, hvor det der afdrag er på vej ned, fordi jeg har ikke brugt penge på det et stykke tid. Så det er nærmest 4 gange 1.500, det er derfor, det er sådan lidt rodet det samme. Så når jeg betalte det der kassekredit 3.000, jamen, så har jeg så også betalt shopkrediten, for shopkrediten blev trukket på en af kassekrediten. Som den ikke skal, jo. Men jeg kunne fortsætte med at gøre det, men så kunne jeg jo sætte ringe til sommer, når jeg har de der 3.000 mere måned. Jeg kan jo ringe til sommer og få sat den der kassekredit, hvor den shopkredit bliver trukket fra, kunne sætte den op med 2%, det der står afdrag. Og så sætte afdraget op på den anden, men jeg bruger det til 1%, så det går lidt hurtigere nedad. Så det kunne jeg også gøre lige en periode, på den måde der. Så det der online-lån regner jeg ikke med, fordi der mangler 3 afdrag nu, må så sådan set sige, det er der sådan ved at være betalt færdigt. Men mit frivillige forlig skulle jeg sådan nok regne med, så tager jeg de der 7.500 plus, og lægger, ja, så skal jeg jo så lægge 3.500 til det. Så det er hele tiden, jeg regner forkert den her. Men jeg må renskrive det her. Det er så, fordi det er åndssvagt. Nu har jeg betalt 2 år på det der frivillige forlig nu. Det er åndssvagt, der kommer jeg på i. Dem jeg har betalt frivillige forlig, det er nærmest snart 30 år siden. Nu har jeg gået og betalt over 7 år nu til det lån, jo. Det var åndssvagt, at jeg stopper med mit frivillige forlig. Og de så melder mig til RKI og melder mig til fogedretten. Så det bliver jeg altså nødt til at forsøge at betale. Så jeg kan så ikke sådan rigtig stoppe med at betale noget mere. Jo, jeg kan opsige min indbrudsforsikring, rejseforsikring kan jeg stoppe med. Jeg kunne også godt afvise mit retsskat, men så vil skattevæsenet nok begynde at... og hæve pengene af min førtidspension. Så det kunne jeg gøre. Jeg kunne også godt afvise mit frivillige forlig nogle måneder, og så fortælle dem til dig, at min økonomi er så dårlig, jeg er nødt til at lige tage en pause på måneder. Så er man lige 7.500 plus 3, det er 10, det er 11. Det er så de der 11.000 om måneden. Men det er så 11.000 om måneden, så cirka 11.000, og så 3.000 kroner til mad, men nu er jeg simpelthen for lige vågen til det her. Så der er de der cirka 15.000, jeg skal have. Jeg skal bare have 15.000 til mad og regninger hver måned. Eller 14.000, sådan noget lignende der. Men jeg vil så lige vågne nu. Så vil jeg fortsætte med at læse de der. Og tænk, I har en god dag også. Så der er ikke noget andet for, vi skal bare fortsætte. Fortsætte med at og næste par måneder indtil sommer og resten af året for at fortsætte med at betale på de der regninger.